Mandalaen. Et magisk diagram, som anvendes til rituelle formål, som tjener som et meditationsobjekt i hinduistisk og buddhistisk tantrisme. Billede. Mandalaen har især en betydningsfuld faktor i tibetansk og japansk buddhisme. Der findes mange typer mandalaer. Nogle er enkle med få elementer, og andre er mere komplicerede med over 400 elementer. Typisk er det en symbolsk afbildning af det buddhistiske univers med buddhaer, bodhisattvaer, guder, dæmoner osv. Guddommen kan afbildes i form af eller ved hjælp af våben og symboler. I midten er der som regel en firkant, som symboliserer et palads. Der er også andre symboler, som blandt andet står for visdom og erkendelse. Man bruger den som tildelelsesobjekt, hvor man beder om beskyttelse mod farer, ulykker, materielle goder og meget mere. Træder man ind i mandalaen og går på åndelig vandring i den, mens man identificerer sig med det univers, som symbolerne repræsenterer. Identificere det og erkender det. Det er nødvendigt for at opnå frelse og komme i nirvana. Mandala kan fremstilles på mange måder. Den kan opbygges på jorden af riskorn, indgraves i metal, tegnes på papir eller males på vægge i klostre eller templer, eller males på stof.